sushi hånden, vi deler en til. Laks og avocado, du ved jeg bliver vild. Ingen planer, bare os to nu. Siger bare ikke mere, men vi bliver ved nu. Sushi, sushi, bliv her lidt endnu. Så jeg på de læber, jeg kan ikke få nok af dig, du. Ruller hele natten, mister helt mit spor. Du er min wasabi, jeg vil have mere og mere. Tempura crunch, når du siger mit navn. Griner lidt for højt, men jeg bliver din favn. Vi skulle bare spise, men tiden den fløj. Nu er klokken mange, og jeg går ingen vej. Sushi, sushi